Vi har snakket med RUCs køkkenchef, og RUC har sagt ja til at prøve kødfri mandag. Det vil sige, at de fremover mandagen vil have ekstra fokus på grønne, lækre, vegetariske retter. Og det er mandag i dag, så vi er taget ud på RUC for at inspirere de studerende til at prøve et kødfrit måltid af. Og jeg ved, at køkkenchefen i dag har gjort sig ekstra umage for at finde nogle lækre retter frem. Så lad os gå ind og se på det. Nå, men hvad synes du ideen om, at vi kommer ud her og laver kødfri mandag? Det er en god idé. Jeg håber, folk vil tage imod. Fedt. Og hvad har du lavet til os i dag? Jeg har lavet en cheese con carne med nogle tacoskaller, og så har jeg lavet en risfrikadelle med tomatsauce. Jeg har valgt at spise kødfri mandag i dag, fordi jeg synes, der var en lækker menu i kantinen, og jeg plejer også at spise vegetarisk mad, når jeg er heroppe. Jeg har valgt at spise kødfri mandag i dag, fordi jeg synes, det var et spændende initiativ, og det er et sundt initiativ. Vi spiser generelt for meget kød. Kødfri mandag er en god idé, fordi det er et skridt på vejen mod en grønnere fremtid og en grønnere omstilling. Og udover det, så er det super nemt. Det er en super nem måde at være grøn på, en super nem måde at gøre noget godt for klimaet.